jeg vil gerne sige tak for i dag. Tak fordi I havde mod på og lyst til at være med til denne stille dag. Vi har taget lidt mønter med op og en lighter. Hvis der er nogen af jer, der også gerne lige vil hen og tænde et lys i kapellet, så tager jeg bare en af mønterne og lighteren, så kan I tænde et lys derhen. Vi slutter stilledagen ret rituelt eller ceremonielt, nemlig ved at ringe den ud med de her kirkeklokker. Så der er tre af jer, der får æren, og jeg vil sige, at det lyder nemmere, end det faktisk lige er. Ja, man skal trække rigtig godt igennem, så, og når klokkerne så er stillet af, så er stilledagen officielt over. Hvem har lyst til at være klokkeringen? Ja, Marie. Hvem mere? Ja, Åse og Renata. Nej. Skål og tak for en dejlig stille dag. Yeah.